sidder du inde i supermarkedet. Godt så. Jeg kan gerne, far. Øj, der er en Humvee. Efter mig. Der er en Humvee efter far. Nej, der kom bare en Humvee storm. Tror du far han dør, eller hvad? Ses, bror. Tror han bare han kan 1v1, selvom han har en Humvee, eller hvad? Han er sgu op mod den forkerte der. Han har gøbbesniperen. Giv mig din fucking M107, mate. Så combat logger hunden. Jeg kommer igen. Jeg er langt væk. Godt stykke. Ja, okay. Jeg smadrer hans bil. Det er bare en lootbil. Fuck, en taber, mand. Han kom med lukket. Hvad han gjorde? Sådan så hans loot det forsvandt. Jeg kommer. Jeg må ikke lige overleve et shootout. Ham med en AS50, og jeg render bare rundt med... Kig op i feedet. Kig op i feedet.